Vi skal op til prinsessens slot. Jeg vil så meget. Vi skal bare giftes med prinsessen. Kom. Det skal jeg da også. Triceratops, se hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en dejlig lækker død krav. Det kan vi slet ikke bruge til noget. De er bare meget finere end dig. Jeg skal videre. Triceratops, se hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en dejlig gammel træsko med dejlig lækker mudder i. Det kan vi slet ikke bruge til noget. Vi er bare meget finere end dig. Jeg skal videre. Jeg tror, jeg starter med at råbe til prinsessen. Hej, nu er jeg ankommet til dit slot. Har meget varmt. Hej. Ja, det er min far, der steger hanekyllinger. Du er ikke væk. Her er der godt nok hedebølge i dag. Ja, det er fordi min far steger hanekyllinger. Du er ikke væk. Triceratops, der kommer jeg. Hvorfor er det så varmt? Det er min far, der steger hanekyllinger. Det var ellers pokkers, for jeg har nemlig en dejlig lækker død krav med. Og en stegetøj, en død træsko, en gammel træsko, og så har jeg noget mudder i. Lækkert, vi skal giftes. Yay! Sine brødre, men han var slet ikke nervøs. Han var speciel, det kunne prinsessen lide. De andre hun mødte, de sagde